Nu ligger jeg for eksempel et ord der. Hvad vil du sige om det? Er det et godt ord? Der står job. Nu har der stået job. Jamen, altså det er et ret godt ord. Altså. Jeg vil godt sige, at jeg har snydt det på forhånd. Ja. Så jeg ved, at der er nogle sammensætningsmuligheder. Jobjæger. Hell yeah. Det vil være fint. Altså, hvad er det, I bruger af regler? Hvis jeg nu spillet over for det, man på internettet kalder for en grammar nazi. En grammar nazi. Og så vil du være lidt på skyder. Fordi så vil jeg det? Der vil blive slået op i ordbogen. Ja. Og det står der simpelthen ikke nu? Det står der simpelthen ikke nu. Har I retskrivningsordbogen fra i går? Fra i går? Ja. Nej, desværre. Men jeg har nemlig lige taget... Jeg har taget et lille hurtigt udkast med fra nettet. Ja. Og du kan se her blandt mange af de andre jobord. Jobfunktion står der. Ja. Og så står der faktisk også jobjæger. Vil du blive overbevist? Er det der? Det vil jeg. Men igen, så er det jo sådan, altså, at det i virkeligheden er Dansk Sprognævn og retskrivningsordbogen, den retskrivningsordbog, de udgiver. Ja. Som er vores rettesnor. Ja. Så i virkeligheden, så vil jeg sige, altså... Så I er fuldstændig, altså I er bare deres marionetdukker? Ja, det kan man godt sige. Vi danser i hvert fald efter deres pige på en eller anden måde. Altså, Rasken, er det nu et reelt billede af virkeligheden? Hvis jeg nu fortæller dig, at der rent faktisk findes jobjæger? Nej, det er ikke et reelt billede af virkeligheden. Det er det ikke? Nej. Altså, jeg har hørt noget om, at I kalder Scrabble for livets spejl. Eller virkelighedens spejl. Ja. Melder I så ikke lidt for lidt, når I ikke accepterer det her jobjæger? Jo, det kan man, altså... Hvor har du hørt det? Jobjæger? Nej, at det er livets spejl. Det hører jeg bare rundt omkring i Scrabble Crazy. Klart, jeg tror, du skal mere se det som et billede på, at hvad der er godt i livet og i virkeligheden, det er også godt i Scrabble. Så som... Jobjæger for eksempel. Vi kan ikke rigtig få noget indført her hos dig. Og kage hjælper ikke, søde argumenter hjælper ikke, saglige argumenter. Jeg skal nok prøve at tage det op med de lærte i Dansk Scrabble, okay. men jeg er bange for, at den vej, du skal gå, den er lidt anden. Men altså, kage hjælper altid. Så. Godt. Men det vi så overvejer, det er på lørdag den 5. maj. Lørdag den 5. maj. I holder DM. I også Ramhuset. Så held og lykke derude. Og jeg håber, I følger med ind på Projekt Respekt. Det vil vi gøre. Og I holder øje med retskrivningsordbogen, når den bliver opdateret. Klart. Så er I klar til at få nogle flere point med det her år? Det vil vi bestemt gøre. Fedt. Hey!